Jeg fik stået igen. Det gør jeg også. Skal vi prøve sådan en vink der, eller så skal jeg lige holde kønne på den. Ja, det går bare. Så skal jeg bare have consumables på, så er jeg sådan set klar. Skal jeg lige have noget flag. Jo. Så skal du bare lige huske at slå over på... Yes sir. Husk, det er også klart en af de stærkeste sekser, der er. Så er det bad. Ja, jeg har også købt Fergot. Fergot. Jeg havde bare ikke nogen kaptajn til det destroy amerikanske så. Jeg er ikke så vild med det der battleship. Jeg er ikke sådan overdrevet vild med det i hvert fald. Med hvad? Med battleship. Det er altid min favoritter. Især secondary skib. Det er helt pjatte med det, der bare kan tørre ind i hovedet på 3-4 stykker, så bare secondary cruiser ned og så nok battleship og sådan. Det er en fed følelse. Nu så jeg ikke, at man kunne være 3, eller hvad? Det tror jeg. Det mener jeg, man kan i den her. Den har jo der hedder 5-5, der kan være 3. Okay. Og den næste sæson, der starter her lige efter nytår. Der kunne man være 2 i grund. Det handler også om, hvad rank klanen er. Ja, okay. Der er lidt forskellige. Queen Elizabeth. Det er helt klart motoren, der er den grimme. Ja. Det cruiser jo. De er som rent fire starter. Ja. Skal jeg bare kalde den CD eller? Spawn de ikke lige overfor, det gør de måske ikke. Spawn måske modsætter i A-jørn. Ja, de spawner herovre. Okay.
Skal ham, vi skal beskytte ham til svaren, der. Hvis vi mister ham, så lader sådan noget. Bare blive liggende hernede og se, og så skyde op, så. Ja, så jeg tænkte. Det er også bare der sådan at sige, at de har noget, der tager ind i benen. Det er sådan en fighter plane op, for vi lader vision. Ja. Okay, han har simpelthen ikke tænkt sig at cappe ham til 61. Det er da spændende, så. Nå, der ramte jeg et eller andet. Hold da. Jeg ved, hvor med en dum vinkel han kommer i der. Det kommer han til at føle nu. Nej! Ej, I kan også, det er ikke den værste, hvis du er... Hold da op, hun slår mig ihjel ham der. Der ramte jeg sig selv på molotov. Det er jo Battleship Clone, der sidder på den her. Og jeg fik sig selv på den anden. Lad os brawl, mand. Op. Jeg har Hydro. Det kan vi godt. Ja, det er ikke, vi skal også til de andre med, jo. Vi fører lidt nu, så det vil være lidt dumt at ødelægge det. Steady sejler vi ikke, hvad fanden er det for noget? Han laver altså. Hvad siger du? Jeg ved ikke, hvad han laver nu. Jeg har ikke set Hydro. First Blood, hvad får jeg så? Får jeg et eller andet? Jeg har Yamamoto på. Nå, så får du bare gøjle. Du skal have krak, for der sker noget specielt. Ja, men det kan også noget med first blood. Jeg er så træt af den DD. Hvad fanden laver den DD, mand? Jeg ved ikke. Fuck os op, mand. Heldigvis så er de ikke så gode på det andet hold, så de ligger bare derovre. Og kan ikke se os alligevel. Ja. Det var det nu. Jeg har tomato op her. Hvad er der bare op? Your channel. Kom ind. Jeg har Hydro i tomato. Jeg håber godt nok, at han melder den der. Moin. Det gør han også. Godmorgen. Og han vinder den. Okay. Du ramte den der måltår derude. Ikke mere. Alt for langt væk. Hvad så? Er det rank der? Ja. Hvad siger du? Ja, han er, jeg kan godt ramme ham, men han er ikke spottet. Ja, det er rank der. Men vi mistede vores testosteron. Du skal jo helst ikke dø. Hvis du kan undgå det. Jeg burde nok kunne undgå det. Kommer han fuld smadret? Fuld spadet ham, Tom Kirk der. Jo, det var da fantastisk. Jamen, han
har også set min forbindelse. Det er bare med fuld bredde sidder hele, han kommer. Ah. Han hætter mig. Han går efter sejlet ind i mig. Så sejler jeg ikke, man. Sejler ud til højre. Så sejler han efter dig, så skal jeg nok give min bredside. Der er han vender nu. Ej. Han rammer dig. Åh, hvor er du heldig der. Det er torpedoer. Ah, det har han glemt. Hvor mange grav spray sejler du normalt imod? Alle tyskere har ja, det torpedo. Jeg sidder bare ikke til. Det der er særligt ved grafspinen, det er den her 8 km torpedo. Ja, okay. Så kryds og skov og bælt. Det der gør den lidt spæs. No! Han er i bakke i ham der. Kan jeg ikke også bare nakke ham? Jeg er ofte her. Det er en one-shot der. Det må vi se på. Hvor er han været der? Hvad gør han til nu? Hvor er han one-shot der? Man kan 25 gå hit på en. Nå. Har du ham? Det tror jeg. Yep. Enemy cruiser foundered. Kæft, det var da nemt det her, mand. Det kan jeg ikke gøre i en havetraktor. Så havde vi en Bayern, mand. Det er sikkert op til. Den kan så 500 kul at vinde på en 6'er. Det er da ikke tosset. Kan man da godt komme op på en 2-3.000 stål her på den her periode, og måske en... Hvad må det være, en 10.000 kul måske? Så skal man også spille hæftigt her i julen. Ja, du har jo 14 dage til at spille din hund og ski. Jamen, jeg er hjemme næste uge. Ha! Ja. Ja, det er skide godt. Ej, det er juleferien, altså. Sådan der, så skal jeg lige have en kaptajn på. Du skulle snart spille 3 spil efter, så sagde du, at hun skulle have 1 der. Ja. Jeg har ikke vel hver gang. Det er godt lige det vand, det er lige, hallo. Det er godt. Hvad så? Du siger noget. Hallo, hallo. Nå, det er Thomas. Queen Elizabeth. Se hvad det var. Du har 30 sekunder.
For de har 6 battle, det er ikke det hurtigste i vagten i hvert fald. Okay, jeg havde lige glemt, det var 5 mod 5. Ja, hvor var du henne i går? F35? Jeg var, hvad hedder det, jeg var ude. Ude? Ja. Som ikke inde. Har du været ude? Sorry. Det kan være, han var ude at bruge. Brug 3 timer på at få fat i et fucking juletræstæppe for sin kæreste og kone. Det lyder fedt. Nej, hun nå. Spurgte, da jeg var på vej hjem, jeg ved at købe julegaver, så spurgte hun på vej hjem, om jeg ikke kunne købe forbi Harald Nyborg og købe et juletræstæppe til hende. Men hun havde ikke et til sit nye juletræ, hun havde købt. Så sagde jeg, fint, jeg skaffer et juletræstæppe. Det var åbenbart svært, det var udsolgt i hele Jøring og Brønderslev og Sindal. User joined your channel. Godmorgen. Godmorgen. Er der nogen interessant ting i opdateringen? Ja, for satan. Den er fyldt med porno. Ja, alle skibene der er bare dame på nu. Ej, men hvad hedder det? Den er lækker. Du får en masse ting for at give dig spille lidt. Ja. Jamen hvad, de der snowflake, hvad får man stål for hver evig eneste skib, man tager der? Ja. Du har det første skib. Nej, du får stål for tier 9 og 10 tech 3 skibe og tier 8, 9 og 10 premium skibe. Ja. Ellers så er det kul og tier 5 og op. Okay. Og for ja. Premium-skibene, der er det helt, der er det alle. Der er det alle tiers. Og det er kun én gang. Det er det første vind på det. Første win, ja. Jamen det er også fint nok. Altså, det er jo ikke hver dag, så kan du farme det, hvis du, altså. Ja, der er bare lige et problem. Det er bugt for nogen. Hvad siger du? Det er bugt for nogen. Jeg kan ikke se, at jeg får stål. Kunne du ikke se det ind i din log, den sagde du? Nej, jeg kan ikke se det i loggen. Altså ind i arsenalet, hvad fanden hedder? Ind i arsenalet tæller det, men ikke i loggen. Men det skulle du jo ikke fortælle ham. Hvor du ødelagt alt det sjove. Nej, undskyld. Beklager, chef. Det er jo en... Han tager det senere. Det er i orden, Morten. Du er Morten, ikke? Jeg tror, det er Thomas og Thomas, ikke? Jo. Det er også bare pis. Det var derfor, jeg sagde Thomas, at jeg synes, Thomas var den bedste spiller, ikke var? Ja, jeg ved det godt. Det var bare at klappe mig selv lidt på skulderen. Hallo. Kan jeg AP ham? Ja, for jeg ham nu. Det er som om, hvad andre gør det jo. Er de nye missioner også kommet, eller? Ja. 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 Og dem får man, der får man 500 stål per... Ja. Hvor kæft, man. De deler jo stål ud til højre og venstre nu. Men det er så bare lidt åndssvagt. De har lavet kampagnen, men du kan ikke starte kampagnen, enten du har det skib der. Det var lækkert, det der. Det der havde ret. 3 citadels, det kunne jeg snille. Det regner det også med. Det er derfor, jeg har drejet. Men du har den der... Du har den der Frederik Hotel, eller hvad? Ja. Hvad fanden er de gang i? Hvorfor er I lov til at kæmpe det hele, gør I ikke det? Arh, det hele herovre gør vi. Altså, du tænker på de skibe, de sejler ikke andet hurtigt. 20 knop stykker eller dem der. Ja, nu er der ikke... Min sejler er 25 med fuld speeder på. Ja, så er du også mit personale i havet. Boben. Hvad kæft, jeg elsker Ekstrabladet. Det er kraftedeme, det er genialt avis. Der er for meget humor på. Breaking news. Frank Arnesen lander et kæmpe job. Okay. Der kommer til at kigge. Ja. Han er simpelthen, han skal være teknisk direktør i Andering.
Okay. Jeg forstår, hvis... jeg kunne forstå, hvis du var Chelsea. Jamen, det er også, jeg sad også bare tænkte, okay. Jamen, ja, men det der, det var, det der, okay, ja, det der, det er vildt nok. Jeg ser ikke holde med, at den belgiske liga er meget stærkere end den danske. Hvordan så? Jeg sidder også lidt om, altså det. Okay. Men hvad, til gengæld så har ja, der kommet konkrete beviser ud på, at Barcelona de har været efter, hvad det hedder, Andreas Christensen fra Chelsea. Hvorfor ikke Christian Eriksen? Altså, det giver bare ingen mening. Hvad giver ingen mening? Christian Eriksen. Det vil de jo så også gerne. Det er nok fordi, han er dyr. Giver Christian Eriksen ingen mening? Det er at det, de ikke vil have ham. At der ikke er nogen konkrete på Christian Eriksen. Jo, der er mange, der gerne vil fatte Christian Eriksen. Han er den spiller men, i verden lige pt, der har den højeste frikøbsklausul. Men Barcelona. Ja, at Barcelona ikke vil have ham. Det tror du gerne lige vil. Ja, jeg tror også, han er på blokken, for at være ærlig. Ja, det tror jeg også, han er. Hvad det hedder, men hvis ikke de var efter Andreas Christensen, han er fandme Andreas, han er fandme også god. Det er fordi, de vil have forsvarsspillere, der er gode på benene, altså det er afleveringer. Ja. Men Chelsea har et dybt greb i Andreas Christensen. Så Chelsea boy, born and bred. Jeg har lyst til at spille tops efter ham, men jeg tør ikke på det. Jeg tror, at ham der er det ene, der han hopper ind foran. Det kunne man bare finde på. Ja. Kan jeg skrive simpelthen HE på mig, ham der? Prøv at tippe, han gør det, han gør det. Han hjerner lige ind foran. Ja. Yep. Team kill til mig, jeg bliver pænt. Nej, det brænder da ikke. Ej. No worries, man. Nå, men jeg kan ikke forstå, at du havde sådan problemer. Vi afplayer dem her totalt, man. Hvad er problemer? Det er bare typisk ranks battle, ikke? Nogen, der går det bare rigtig godt, og andre, der går det bare lort. Ja, vi ligger også i for en 10, altså, så jeg tænker ikke, det er begyndt endnu. Nu går jeg også på grund, fordi du sagde det der. Ja, og dit skib går bare så hurtigt, så du ikke har haft 8 dage til at tænke over, at du skal dreje snart. Nej, det var kun fordi du sagde det der, jeg sagde det på grund. Det var det ikke? Det var det. Så er vi 8, du. Det er ikke så ringende. Jeg vil sige, den der Frederik Prins Ritt. Åh, det er... Ja! Åh, det er de planlagt godt. Det er jo lækkert, så. Så får du, mens du sidder og farmer vang her, så får du fyldt den op. Det er lidt frækt. Hvad for en, siger du? Din den nye event der. Det er Friedrich. Den så den her, så fik vi den. Jeg fik den gav 535 kul. 535 kul? Ja. Skal vi se, hvad der skal i den der task der? Jeg har fået taget mig her. Win a battle in which you earn 400 base XP. Hvorfor har jeg ikke klaret den? Det er fordi, man skal bruge prins... Det skal være i prins Eitel Friedrich. Det er fordi, du spiller virkelig dårligt. Altså, 400... Det er ikke meget. Nu har jeg siddet og spillet hele dagen. Jeg har stadigvæk fået 400 basic spil. Så måske du skulle overveje at finde et andet spil. Ja. Det eller ingen arme. Du har ingen arme at sidde og spille med hagen. Nej, det er 400 basic speed, der må man godt, der tror jeg, man godt må sige, at hvis du ikke kan få det, så man, så skal man nok finde en anden spil. Det er i hvert fald imponerende, hvis du har en tier 10, og du ikke kan det.
Ej, du skal jo nærmest bare være med. Altså, du skal bare trykke på V-knappen. Ja. Så har du fået 400 PXP, hvis det ikke engang lykkes, så. Let's go. Nej, jeg lige snowflakes'er på min. Er det det? Det er dejligt. Men, og så, men alle premiumskib, der får man så kul for de små også, eller hvad? Der får du kul hele vejen op, altså fra tier 2 til tier 8. Jeg har 58 premiumskib. Så er det bare med at komme i gang? Men det er jo kul, det siger mig ikke så meget. Det er mere det stål, der jeg er interesseret i. That's what I want. Ja, der får du 200 for tier 8, 9 og 10 per skib, ikke? Grav det ned, så kom tilbage om et par millioner år. Jeg har blivet tier med diamanter, undskyld. Er det du eller ikke? Hvad er det, hvis noget? Får man 50% for alle kampe, man spiller, og... Ja, dobbelt stjerner ved siden af daily offer. Star victory. Attention on deck! Det, har du en overgang af computer, det er lydsmål? Det du? This is for you, new people. Når du snakker, der er sådan en summe bagved, det skulle have en overgang. Sådan en overgang. Thank you for follow. We are playing ranked tier 6 storm rank. Welcome to the Roughnecks. Ratcast Roughnecks. Roughnecks. Kan man slet ikke starte nogen af de der missioner derinde? Du har det skib der, eller? Nej. Ikke den der kampagne eller sådan. Nej, der er jo kampagnen. Ja, det kan du godt. Men du kan ikke stære det, de der task. Missionen, det er alt blandet. Men kampagnen, den kan du ikke starte. Den giver også et premiumskin til Frederik, så det er jo lige fedt. Nå, okay, jamen det er alt det andet, det kan man godt få fri. Ja, det er meget stadig, eller det er meget. Det er jo 2.000 store, vi snakker om i de der første 4 opgaver. Ja, hvad hedder det? Men du har klaret det der. Så får du jo både, når du har klaret den her event her. Jeg tror lige, der er nogen, der banker på døren. Men jeg synes, det er sjovt med det stål der. Først så har de gået simpelthen og gjort, at det er næsten umuligt at tjene stål. Enten kun i ranked eller camp, men ikke de der ranked sprint eller noget som helst. Lige så kaster de bare om det som for højere til venstre. Det er jo nok fordi, det har fået så meget brok over, at de laver nogle specielle skib, du kun kan få på det. Ja. Så må de... Det altså, hvor latterligt er det at give stål til dem, der har vundet ranked i 10 sæsoner, altså, det gjorde de heller ikke. Det gjorde de gjorde der så? Nej, de gav stål for de sæsoner, der var ovenover, når du havde vundet blank. Eller hvis du havde, hvad det hedder, 4 wins i stedet for 5 wins, så fik du stål for den ene sæson, fordi du havde fået udbetalt flinten. Du havde for... Spottet. Altså, ja. Så selvom de har fået skibet, så fik de ikke stål. De har fået skibet, så fik de stål. Det er derfor for eksempel Asger ikke kunne købe den hurtigt, fordi han havde 2 wins i, hvad det hed, ikke? Man havde ikke nået at få flinten endnu. Så han fik jo stål for 2 hele sæsoner. Men derimod så en som Ghost, som både har, hvad det hedder, flint og black. Han fik ikke særlig meget, fordi han var på, hvad det hedder, 6 wins eller 7 wins. Så han nåede kun at få for en sæson. Og han så solgt alt sit stål for kul, det er sådan en anden tid, sagde han. Gør han det? Ja, han gør så. Det er næsten dummere end det, jeg har lavet. Ja, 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 ja. Alt det stål, og så kommenterede han. Ej. Hvad skal jeg bruge det her til? Det er da lige meget. Ja, det kan man ikke betale sig fra.
Jeg aktiverer hydro, så prøver jeg at komme nærmere de der destroyers der. Ja, men pas nu på, at du ikke får de der to battleships i hovedet. Altså, jeg er spottet herinde. Hvordan kan jeg være det? Det er deres destroyers, der sejler rundt om den der. Sådan bag mig. Jeg ligger bag bjerget. Så ved jeg fandme ikke, hvad du er spottet. Det ved jeg godt heller ikke. Jeg er permaspottet. Hvor lang tid har vi til, at der bliver snowflake af? Er det indtil nytår, eller? Indtil patch, indtil den næste patch, det vil sige den... Den med carrier, så du har en gang. 22. 23. januar. 23. Oh. januar, mener jeg, det er. Åh, oh, kør, kør. Og der kan man så også godt se, så nogle folk, som har alle skibe, ikke? Altså, dem har vi jo en del af. De kan jo sammen også tjene noget stål ind. Ja. Hvad får man? Er der forskel på, hvor meget stål man får i 10 og, 10 og 9, eller hvad? Ikke for premium-skibene, men for Tech-3-skibene er der. Der får du 50 for tier 9 og 100 for tier 10. Men i premium, der får du 200 for 8, 9 og 10. Ah, okay. Hvad sker der ude af den første kamp, i den her det er ikke lige det skib, der sådan er klødt for at komme i gang med. Nej, det er rigtigt. Vi har fået ny. Hvad hedder det? Vi har fået ny. Dem, der kører premium account. Jeg har fået ny account. Okay. Ja. Hvad så, hvis jeg køber det andet? Får jeg så dobbelt op på så 115% på hver kamp, eller? Nej, desværre. Altså indtil videre, så er din, så har du både og. For udløbet af den periode, din premium. Altså jeg har 85 dage tilbage, så næste 85 dage, der har jeg både bonus i, jeg har ekstra bonus i World of Warships, og jeg får stadigvæk bonus i World of Tanks og World of Warplanes. Men næste gang jeg køber, så skal jeg vælge, om jeg vil købe den almindelige, eller jeg vil købe Warships. Okay, jeg ved fandme, jeg har jo 465 dage tilbage, premium. Okay, jamen så... Så behøver du ikke spekulere på det den næste eller andet år. Nej. Det er faktisk dit år, så kan jeg, så valgte jeg jo næsten 2 år. Angel, han er blevet nødt til at tage af, han kommer ind til dig, ikke det? Jo, Angelen jo. Ja. Kommer nu. Ej, det er bare smoke, altså. Har vi hydro klar om 10 sekunder, jeg kan godt presse ham væk herfra. Okay, så gør ham noget. Dø. Det var jeg lidt alene i det slåskamp her. Okay, jeg ligger inde i midten. Ja. Fedt. Jeg sniger mig om bagved, og så begynder kapten af dig. Ja. Så du kan få snuden på dem der.
Vi skal bare defende dig eller andet. Ja. Vi fører rimelig meget. Kom bare ind til dig, så kan vi bare cap det af dig, jeg har smukt. Ja. Enemy heavily damaged. Men ja, du kan ikke smukke op, jeg har jo et battleship. Jeg kan godt lide at skyde. Fuck, det er dig. Sejl din egen sø. Ja. Se, det var sådan en, der jeg havde ventet på, jo. Den kære futsal. Nu er ham, ikke? Kommer der lige en lærende der? Må lige lade være voldtaget af en mus. Oh shit! Jeg er glad for, at jeg giver på eller råber på. Torpedoes astern. Our team has taken the lead. Han skal da sådan ud på hende, ham der. Det ved jeg ikke, de har da en, der råbte og skreg hele tiden. Fuck off! Moron, idiot! Var det ikke det også, for jeg synes, at vi carried dem? Ja, det synes jeg også. Faktisk. Ja. Jamen, så nåede vi da så langt. Det er for brændingsskin her. Ej, hvad er det, jeg siger? Han er sjældent. Jeg har sgu masser nu. Han er sjældent. Og sådan her. Jeg ved ikke, om jeg ikke har spillet den anden. De har buffet den. Det skal vi i gang imod. Skal jeg sætte min kaptajn af? Og torpedo reload booster. Ej, hvor er det? Den er jo helt sjov. Hej. Der skal den også have noget kærlighed. Der skal jeg på. Gear på. Jeg skal lige lave min kaptajn op. Det er bare i orden.
Slap dig mig. Jeg er vildt. Jeg er helt fucking lige lavet. Jeg ved. Det er så fire måneder gammel Brennium, der kom. Monaghan, hva'? Ja. Ja. Den er de så buffet, kan jeg så se. Den har i hvert fald fået en masse fræk udstyr. Hvad nu der? Den har fået vildt ud. Nå, det har den haft hele tiden. Nå. Det er kun på den, men det er kun på den, på den lille, eller det er kun på en af holdene, den har reload booster. Ja, jeg tror, vi må næsten tage A i stedet for, fordi de kan ikke supporte os, de der battleship herinde. Ja, det kan de godt, men de, så er de bag bjerget, og så går der en time, før de kommer ud, og så er vi færdige. Jeg må bare cap A, så skal jeg nok cap B for dig. Ja. Jeg tror, det er bedre at lige holde lidt af dig, eller? Den har nogle guns. Min lokale siger A. Today. Det er faktisk en jævlig lidt, kan jeg se. Jamen, ja. Spørgsmål om du kan spotte, så vi kan... Ej, de valgte, hvis de ligger den der vej der. Det er bare for at stoppe det, for det er et helt åbent site, det der. Ja. Men hvad ellers, du har ingen gun support, så skal du ikke gøre. Jeg har kun 6 km torp, så jeg kan ikke torp det hele vejen derovre. Men hvis vi kan finde dem, så er jeg straks nærmere. Og Norman, de er i division med Hard 2 House, og jeg tænker, at de følger sig af de to. Deactivated. Torpedoes direct front. Jeg kommer på tops. Okay. Han er om bag den der klippe lige til højre for mig. Han ligger på hjørnet. Jo, hvad er spotter? Smoke generator started. Det gør han ikke, han er der. Nu, men det er en greb på bedre, der er bare. Smoke screen set. Hvad nu? Blind shot han bare. Hvad fanden?
Eller har vi ingen valg? Det virker ikke sådan, nej. Hvorfor fanden kunne de ikke skudt ham der? Ja. Jeg bliver til at smule min smukke, den retter ud med her, så... Det bliver snart lyde, som det er henne. Concentrate fire on the designated target. Affirmative. All stations, reporting the position of a strategic target. Og det har så har han sejler helt ud. Hvor ud? Helt ud på kant. Nu kan jeg se, om han er der på mappen. Nå, det er jeg ikke rigtig med at spørge det udefra. Han kommer og æder hos Battleship. Det er da også mig. Der står han. Ja, du er netpoint, så du fik det lige alle Battleships skud. Ja, okay. Er der nogen, der har en cruiservej? Ja. Kan den klare en gearing? Det kan den godt, ja. Jeg skal ikke. Jeg tror kun, der er 100 meters forskel på detektion. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Green guy. Fælder ikke den over, fordi han har fået lov til så meget, at han ikke er så mange forbindere. Det er bare nok tilbage fra jer, han skal have dør jo også Battleships. Det har et slag, han ligger frit her bagved. Jeg kan ikke gøre ham, når jeg er under 1 point. Engine boost activated. Get back! Smoke screen set. Jeg kunne have lavet torpedo frem der, men fordi han diver sådan derinde med det hele. Ah, den nu går jeg ikke klar. Jo! Phew, det holdt hårdt. Engine endnu. Jeg tror, hvordan kan det være ikke noget smadret på jer med torpedo? Det er ikke en chance, men jeg har lukket, jeg selv ved, hvor han er.
Ja, nu skal jeg ikke blive alt for hård. Hvorfor han dobbelt kill? 100 stil! Way! Han har en torpedo lige i face. Booyah! Vi nu har da ringet ind i middag. Ja, det gør vi altså. Ej, jeg har 1000 mere end... Min destroyer. Men jeg har en lidt kedelig nyhed, og det er, at jeg bliver nødt til at springe fra nu. Så du må... lige at komme i rank selv. Rank 1 selv. Har du rank igen, eller hvad? Er det der sprint? Ja, ja, det er super sprint. Det er low tier. Nye spiller også, prøver du. Kan man også godt der snowflake op i rank, eller hvad? Ja, ja, det er lige meget. Det er bare et win. Det er tier 6. Ja, så. Kan han ikke få snowflakes på 6, altså? Altså, jo, han kan sagtens få snowflakes, men det er tier 6. Jeg siger bare til ham, det er tier 6 skib. Ja, ja. Hvis han har 56 premium, så regner det også med, at han har en tier 6. Ja, Asynonome, Mutsu, Monaco, Nazona, T61, Grafs B, Igoros, Galant, Warsprite, Ancient, Honghui, De Grasse, de, du kan det også der og Perth. Jo, jeg har det. Well, thank you for watching. That was all. I will stream again later, maybe. So, have fun.